Hej sammen og velkommen til den her video. I dag spiller vi lidt Fortnite sammen med Storm. Og han spiller på PlayStation. Og det fokuserer fokus. Okay, ja. Vi spiller i hvert fald lidt Fortnite. Jeg filmer lidt på Twitch. Og han filmer lidt på Twitch, så ja. Og i dag spiller vi bare one shot. Hvordan skal jeg stille kameraet? Jeg har en god idé. Jeg gør lige sådan her. Ej, ups. Sådan der. Fuck up the head, noob. Og så en 4x4 terning, som jeg bruger som. Storm, jeg kan godt lave to sider, vil du se? Storm, prøv at kigge. På PlayStation, ikke? Det er jeg fucking pro til. Prøv at se mig, Storm. Prøv at kigge på mig. På mig. Prøv at kigge op. Og der lander mange her nu. Ej, jeg kunne ikke nå det. Jeg har ikke nogen sniper. Jeg har ikke nogen. Ja, nu har jeg en. Blå sniper.
What? Hvordan kan han ikke? Herman. Hvordan ved du det? Der er to på mig. Jeg hjælper. Åh! Shit! Nej, ham der, han skal blive nok. Det der, det er min hunting rifle, ham der han har. Ham der, han er seriøst godt. Der er skud herovre. Åh, jeg kommer. Jeg er faktisk... Hvor er han? Han er der. Ja. Ja, et backpack. Drop. Du får 10. Nej, jeg er død. Jeg blev sniper. Jeg ser om det er ham der. Nej, det er ikke ham. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er blevet sniper. Må jeg godt få den blå hunting? Øj, hvad? Det er hæk, det er hæk. Nå, han stod lige derovre. Ja, det tror jeg faktisk også. Jeg må lige prøve at google. Nå, men... Det var alt for den her video. Vi ses. Hej hej.